Og vores hundul er super tæt på. Jeg tror lige, det var den. Ja, lad os lige fjerne den her, fordi baby kommer også til dem der. Hey dudes, det er Kong Kane her, og velkommen tilbage til Ark Survival Evolved, hvor jeg virkelig håber, at jeres dag er mindst lige så fed som både min, jungledyder Hugos og Chewies dag er, for vores dag er rigtig, rigtig god. I vil ikke tro, hvor lang tid jeg brugt på at få for jungledyder Hugo til at være oppe på min smithy her. Jeg synes, det kunne være sjovt, hvis han sad på smithyen lige her, men det kunne ikke lade sig gøre. Det kunne lade sig gøre en gang at få ham til at sidde lige her, men at kigge ind i væggen, og så da jeg prøvede at vende ham om, så faldt han ned. Så gav jeg op til sidst, det var et kæmpe, kæmpe problem. Det er heldigvis så nemt for ham at komme herop. Så det var lige til, men jeg tænker, at vi lige starter med at gå en lille hurtig æggerunde, fordi jeg har været online et lille stykke tid, bare klaret nogle små ting og sager. Og så skal vi have bygget færdigt over ved vores cooker. Ikke det, ikke. Nope. Ved vores industrial cooker og kigge på den. Jeg har kigget en del på den off camera. Og det lader til, at den ikke vil virke med... Den vil ikke virke med vand, der ikke kommer direkte fra havet af. Eller en sø eller sådan noget. Det er lidt mærkeligt, fordi jeg kan ikke se nogen grund til, at den ikke skulle virke med vand, der kommer fra min tanks, hvor som samler regnvejr op. Og folk er også enige om, at det må være en bug, og at de nok retter den på et eller andet tidspunkt. Men jeg har virkelig ikke lyst til at skulle bygge rør hele vejen ned til havet. Særligt ikke, fordi nu har vi alle de her water tanks. Så den virker ikke helt efter hensigten. Men der er en lille bug, som jeg så har valgt at benytte mig af, mens vi venter på, at det bliver fikset, så den kan bruges. Vandet fra min reservoir tanks. Men det viser jeg lige om lidt. Så den virker ikke helt efter hensigten, men den virker. Og det er godt nok til mig. Det kan tilsyneladende ikke være bedre lige nu. Var det ikke? Dodo X, vi er altid. Vi er altid Dodo X. Altid Dodo X. De kan ikke engang lade være med at lægge æg, selvom de så prøvede. Okay, det er med en stor lort det der i forhold til den lille æg, du lavede. Nups. Ikke nogen æg her? Et æg her. Alright. Jeg tænkte også på, om vi i virkeligheden skulle bygge den nedenunder ved vandet. Måske så den var tættere på vandet, men det giver simpelthen ikke nogen mening. Jeg har det hele heroppe, jeg vil have det hele her. Det kan ikke være anderledes. Men jeg snakker om i sidste afsnit, at det kunne være sjovt, eller ikke sjovt, men jeg synes det kunne være pænt, hvis vi lavede en sådan glasvæg hele vejen hen her. Så det tror jeg altså lige, vi gør. Jeg har tjekket, at vi burde have alle ressourcerne, og det burde vi uden problemer have. Vi skal bruge, mener du, lidt over 200 af dem her. Så skulle vi bruge, vi er ved at være super low på cementing pace, så vi skal snart ud med frøen Lars igen. Og vi er ved at være low, ikke super low, men vi er ved at være low på metal. Og det er lidt irriterende, fordi jeg synes jeg havde så meget sidst, og nu har jeg så lidt. I don't even know why, man. Vi skal bruge structures, greenhouse. Vi skal bruge en af dem her, en der, og skal bruge 7 af dem her. Sådan der. Det er godt. Yes. De er super expensive dem her. De er super dyre at lave. Så er jeg altid en lille smule nervøs, når jeg laver dem. Det er jo ikke gjort. Nu er spørgsmålet så, om vi kan få det til at line bare nogenlunde. Præcis. I kan godt se nu allerede nu. Lige præcis der vi gerne vil have den, tror jeg. Så døren. Og så skal vi bare have den til at line med den væg vi lige har sat her. No, hvorfor ikke? Jeg så du var der. Jeg så du var der, spil. Se lige der. Alright, der var den der. Easy. Er det bare mig, eller var døren ikke et andet sted før? Det er ikke rigtig nogen mening, men der, det var. Så kunne man lade som om man kunne kravle derind, hvis man ville. It's not gonna happen. Har jeg ikke også bygget for få af dem her? Jeg skulle. Ah jo, det har jeg. Eller hvad? Hvorfor har jeg så få af dem? Jeg byggede ikke 7 af dem. Hvad er det crap spil? Nå. There we go. Jeg var for utålmodig. Jeg har ikke ventet længe nok. Jeg er for utålmodig. Og nu skal vi lige have en mere. All the time utålmodig. There we go. Fik jeg den ikke? Nå, der er en spil. Nogle gange. Så er du mærkeligt spil. Okay, så nu burde det bare være at sætte dem ovenpå her, fordi nu burde de snappe til den nedenunder. Yes, like so. Here we go. Okay, jeg synes faktisk, det ser udmærket pænt ud. Det synes jeg. Jeg synes, det kan vi godt være tilfreds med. Jeg tror ikke, jeg kan bygge noget hen over det, ligesom vi ligesom har her
og her har vi sådan en, et slope roof henover. Det tror jeg, hvis vi bygger det henover, så tror jeg lidt ideen går af. Så tror jeg simpelthen ikke, det kan lave, fordi det samler regnvand op. Det nytter ikke noget, man har tag henover det. Og det virker meget til, at det kan ikke lade sig gøre sådan. Og det er også fint nok. Jeg overvejede, at vi skulle bygge det lidt højere op, men jeg kan egentlig meget godt lide, at de sådan stikker op. Jeg synes stadigvæk, det er en lille smule mærkeligt, at de bare sådan svæver på de her pipes her. Men det er jo bare sådan, de skal laves. Easy peasy lemon squeezy, fordi I kan godt se, jeg kan ikke bygge noget under dem der, uanset hvordan jeg så prøver. Men den her over, vores industrial cooker, den er connected med pipes, og I kan se, der er vand i pipesen, de blå her, de blå. Og den er connected, den snappet til pipen, men den er ikke irrigated. Og det er altså fordi, den ikke starter med en intake nede fra vandet af. Så den kan ikke blive irrigated af min tanks her, men hvis man lægger sådan en her en water giant, så bruger den slet ikke noget vand. Det er meget mærkeligt. Skal vi lige prøve, om jeg kan vise jer det? Så hvad for noget kibble vi vil gerne lave? Lad os lave noget. Hvad kunne vi finde på at tæmme sådan inden for den nærmeste fremtid, vi kunne bruge kibble til? Jeg tænker, at vi godt kunne bruge noget. Og vi skal have nogle. Vi skal have noget. Vi skal altså snart have noget, nogle spinos, så vi kan lave argentavis kibble. Det må blive noget af det næste. Men lad os lige se. Hvad var det, jeg tænkte? Where's the thingy? Jeg tænkte, vi godt kunne tænke os at tæmme måske en Tyranodon. Er det Carbonate? Nej, det er forkert. Det er Dodo, ikke? Det er Dodo. Vi skal lave noget Dodo-kæbel. Alright. Vi kan lave noget Dodo-kæbel. Fordi det er Tyranodon. For jeg kan godt tænke mig at have noget Tyranodon-kæbel klar til, hvis vi finder en high-level Tyranodon. Level 120, så tæmmer vi den selvfølgelig. Så skal vi bruge æg selvfølgelig, gulerødder og cooked meat. Så æg, lad os sige, at vi vil lave 20. Det er hurtigt, det er nemt. 8, 9, 10. Og så hold shift nede for at tage 5 af gangen. Bum. Når vi 20 af dem, skal vi bruge gulerødder. Rock carrot. Og så de spoiler super hurtigt den her, så jeg tager altid lige et par stykker mere. Og skal vi bruge cooked meat. What? Vi er mega low på cooked meat. Goddammit. Okay. Nu skal vi have noget cooked meat i gang også. Oh no. Jeg har glemt, vi skal bruge meho berries. Meho berries, har vi nogle af dem? Har vi kapitalt ikke? Jo, vi havde. Men ikke nok. I need more meho berries. Okay. Goddammit. Jeg glemmer altid, at vi skal bruge meho berries. Jeg burde lave sådan et meho berry lager. Så vi altid har nogen på lager. Det kunne vi godt have i køleskab. Lag. Det kunne vi godt have i køleskab også. Men ikke, det kan holde så lang tid som i køleskab. Hvis vi nu lige tager ned til store tog hernede. Han står og hygger sig sammen med Palpatine, fordi Palpatine han står på aggressive og follow store tog, så han render rundt og dræber alt. Håbet er, at han kan få lidt XP sådan af sig selv. Kan vi ikke lande her? Det var fint. Tak. Jeg ved det ikke helt. Goddammit, du har snart meget melee damage, man. So many berries. Kan vi lige komme udenom dig? Store bæst. Vi skal bare lige have alle med berriesen, der helt sikkert er herovre. Åh, det kan være, du har en masse på dig, egentlig. Ah, jeg synes jeg. No. Bum. Okay, det gav en bunke med hovedbæres. Ja, det ser slet ikke mærkeligt ud der. Okay, ja, lad os se. Alphabetically. Hvis vi tager alle dem her. Vi tager nogle bær med til dyrene også. De kan godt lide bær. De får nogle bær. Oh, ikke stemberries. Der er ikke nogen, der vil have stemberries. Resten. Dem tager vi også lige, bare for sjov skyld. Drop. Ved du hvad? Du skal også have nogle bær. Du skal selvfølgelig have nogle bær. Du kan æde. Du får sådan en stack der. Og så dropper vi resten. Trykker man på O. Hvor hurtigt at smide det. Sådan der. Det er fint. That's fine. Så har vi lidt bær til dyrene. Og lidt narcotics buddies. Ikke fordi vi skal bruge narcotics lige nu. Jeg synes bare det er ærgerligt at lade dem gå til spil, når nu jeg bare har dem. Og jeg har en hel masse meat der er rådent nemlig. Så vi kunne lige så godt lige tage det. Se, vi fik. Hvor mange narcoberries? Næsten 300. Det er alligevel 60 narcotics, ikke? Så kunne man tage denne her. Bum. Og så lige sætte den over herover. Like this. Oh. No, not like this. Like this. Sådan der. Og nej, ved du hvad? Vi skal bruge nogle af dem. Vi laver noget paint. Vi gør lige sådan noget. Vi laver lige dem der. Vi skal også lave noget paint i vores nye thing. Sådan der. Bum. Og så nogle bær til dyrene. Det er virkelig en hassel nogle gange at gå og få de her dyr. Hvis jeg får den der, I får den der, og I må have den der. Og så får I også, vi får alle de blå, røde her.
Men dem skal jeg vist nok, så vidt jeg husker, ikke bruge. Åh, jeg har også den her. Hvad skal du med en? Spis, mine dyr. I morgen skal I slagtes. Så nu har vi mehrobatis. Og så prøv at se, hvor hurtigt det går. Så lige tænker, skal jeg gøre klar til at lave, fordi den koster en fjul at tænde hver gang, så jeg kunne måske godt gøre klar til at lave paint allerede bagefter. Alright, paint. Vi skal bruge gunpowder og charcoal. Jeg kan ikke huske, hvad der er hvad. Må det ikke? Det charcoal, det er i hvert fald, og gunpowder, har vi noget her måske? Det kunne vi godt have. Det er 7. Det er fint. It's fine. Så prøv at se her. Den. Nu skulle vi i hvert fald gerne lynhurtigt lave 20 kabler. Har vi husket det hele? Det har vi ikke gjort. Prøv at se. Det tager altså normalt 30 sekunder. Nu tager det 3 sekunder per styk. Det her, det kommer... Jeg har allerede fjernet vores cooking thing herovre, fordi det kommer jeg aldrig nogensinde til at bruge igen, efter vi har fået den her... Prøv at se, den bruger ikke noget vand. Så... Åh. Oh. Dammit. Hvordan? Så lige nu... Der leger jeg lidt, at den bare bruger vandet fra min tank. Så selvom det gør den heller ikke. Den bruger ikke vandet fra min tank. Den bruger bare ikke noget vand endnu. En bug, som jeg en lille smule lidt udnytter, fordi jeg er lidt sur over, at jeg ikke kunne få lov til at connecte den. Eller at den ikke virker med vand fra min regnværstanke her. Så nu har vi dem her. There we go. Så har vi masser af dodo kabel klar på lager. Så hvis vi finder det. Og det er, ikke kun, det er jo ikke kun Tyrannodon. Jeg mener også, at det er også... Dodicarus måske, og... Det er flere ting i hvert fald, det er flere ting, mand. Lad os... Har vi ikke noget, vi skal... Jo, hvad havde vi? En gulerod? En gulerod, det er vi jo. Og så lad os smide... Lad os smide dem her. Og vi havde 10 foran. Dammit! Lad os smide de her bær herinde også. Og så smider vi... Like so, bare fordi jeg kan godt lide, at der er styr på mit adventure her. Det er der slet ikke lige nu, kan jeg se. Overhead not mains. Oh, og der, og... Vi skal så meget ud og have noget mere. Cementing base. Prøv at se her, hvis vi så vil lave sort farve nu, så smider vi dem her i. Og jeg mener sort farve af den her. Yeah, mains. Lad os se, hvor snemt det går. Det her, det er living. Det her, jeg kommer aldrig nogensinde til at lave det på nogen anden måde igen. Nogensinde, ever. Bum, bum og bum. Og så smider jeg dem her i. Og den her. Jeg skulle gerne få... Grøn, ikke? Nej, vi skal også bruge sort. Dammit! Det havde jeg glemt. Vi skal også bruge... Vi skal også bruge narcoberries til det. Dammit, nu brugte jeg alle mine narcoberries. Alright, jeg er tilbage. Lige om lidt, dudes. Og vi er tilbage. Med narcoberries. Og bum, forest coloring. Lyn hurtigt. Det her. Jeg kan ikke forstå, at jeg nogensinde har ventet med at lave den her, fordi den er jo helt fantastisk. There we go. Og så vidt jeg husker, så en fuel brænder i 20 minutter, men hver gang du tænder den, så bruger den en. Så når du har tændt den, så sørg for at bruge den alt det du kan i de 20 minutter, du så har den. Man skal i hvert fald ikke tænde og slukke den hver gang. Det sparer du absolut intet ved. Lad os se, nu har vi fordi vi skulle bruge det her colouring til at male nogle af de ting, som jeg har craftet på det seneste, efter jeg har mistet alle mine ting 10 gange eller sådan noget. Så har vi... Jeg skal seriøst have malet de her skabe, så jeg kan forestille på dem. Det kan også være, vi gør det en af dagen her. Det må vi gøre en af dagen med. Lad os lige starte med at smide nogle bær ned til dyrene her. Like this. Og vi har lidt narcobatties, vi lige bruger her. Bare fordi at. Fordi at, det kan man godt sige. Man kan godt sige fordi at. Så det er industrial cooker'en. Jeg tænker, skal vi have en bagvæg op her også? Det er nok ikke dumt, men en bagvæg, måske to, skal vi bygge 4 væk? Er det ikke det, vi skal? Vi bygger fire væk! Hvorfor skal vi ikke gøre det? Vi skal bruge to af dem der, undskyld min stemme. Men det er tidligere om morgenen, mens jeg optager det her. Så bygger vi, wow. 1, 2, 3, vi bygger bare 5. Hvorfor skal vi ikke bygge 5? Like this. Nu skal vi bare dem til at snap helt rigtigt der. Lige præcis sådan der. Tak spil. Ja, lige før det nok med en. Skal vi lige prøve at se, hvordan det ser ud med en. Skal vi sige det nok med en? Jeg sidder lidt og tænker på, om vi kunne bygge sådan et henover. Et halvtag der, men jeg tror ikke det giver mening.
frygt, de kan mene. Grunden til, at der er halvtag over dem her også, er jo også, at de er ude på den anden side af det her tag her. Så de er jo ikke beskyttet af regnvejr. Mens den her, den vil jo være beskyttet, fordi den er her. Og jeg tør ikke rigtig fjerne de her ting. Jeg kan heller ikke lige se for mig, hvordan det skulle blive pænt. Men anyways, nu har vi den. Nu har vi den! Industrial cooker. Mega, mega fedt. Jeg ved ikke, hvad jeg siger til den. Jeg synes, den er fed. Men lad os lige mail vores thingies her, fordi det irriterer mig lidt, der ikke er styr på de ting. Man skal altid være styr på de ting. Nu har vi en nem måde at få mega meget mailing på. Mega hurtigt. Lad os se. Grøn. Sort. Og sort. Og hvad har vi mere? Vi har også de to rifler. Så den, vi skyder tranks med, den skal have grønt løb. Måske også grønt der. Den skal helt sikkert være sort. Og sort. Og den anden, den skal have sort løb. Så kan jeg nemt kende forskel på dem. Sort, det er det, der dræber altid. Grønt måske. Ja, grønt bare der. Grønt. Og den her skal helt sikkert også være sort. Men hvad med den her? Sort. Grønt. There we go. Har vi, når vi mangler den her også. Fordi alt det, der dræber, det skal altid være sort. Det er ligesom, det er den måde, jeg kører det på. Sådan der. Bum. Easy peasy lemon. Skal vi se. Er der noget, vi mangler at male nu? Jeg tror, det var det hele. Jeg har ikke fået lavet mig en ny GPS nu. Jeg ved ærligt talt ikke, om vi gør det. For jeg kan ikke umiddelbart se, hvad vi skal bruge den til. Men det kan være, at jeg gør det en anden dag, hvor jeg alligevel ikke har noget at lave. Så laver vi måske en GPS. Er der noget? No. Men det, jeg tænker, at vi skal nu. Fordi I kan godt nok huske, jeg har været på huleeventyr med værsinger. Og nogen vil mene, det er gået godt. Og nogen vil mene, det er gået mindre godt. Personligt mener jeg, at det gik super godt. Vi fik de her artifacts, som der var en, der skrev til mig på Facebook, at jeg kunne... Hvor er de henne? Den her. Der var en, der skrev til mig på Facebook, at jeg kunne bygge et eller andet, jeg kunne sætte den på. Jeg ved ikke helt nu, hvad det er, jeg kan bygge den på. Men det lyder fedt, det skal jeg have. Jeg har også set i nogle videoer. Det kan godt være, at jeg bare skal gøre det. Men jeg tænker, at vi venter til at få bygget et stort hus, vi kan være i. Fordi det her, det er ligesom vores crafting sted. Og det vil sige, det er nogenlunde færdigt nu faktisk. Måske skal der lidt flere små ting an, men det er færdigt. Vi har en grill, vi har en industrial cooker, vi har vand, vi har køleskab, vi har alt, hvad vi har inden. Vi har dem her. Jeg tror ikke, vi bygger de her vaults, fordi jeg kan ikke lige umiddelbart se, hvor de skulle være henne. De kan i hvert fald ikke være her. Der kan være tre her, tror jeg. To måske endda. Jeg tror, der kan være to der. Men anyways, jeg synes, vores produktionsområde er færdigt. Så noget af det næste store byggeprojekt, vi skal i gang med, så snart i hvert fald, det er en stor bygning, vi kan være i. Jeg ved ikke, om den skal være herinde, hvor aldinoerne er. Det har jeg lidt leget med tanke om. Men nok om det. Det bliver senere. Der kom æg her. Der kom æg til mig. Der er så meget æg. Jeg tænker, at nu hvor værsinger har mistet sin sorte pære, så synes jeg, vi skal se, om ikke vi kan lave en ny. Der er mange æg, siger. En ny sorte pære til ham. Fordi nu har vi jo tæmmet. Fanden sker der med min stemme? Rigtig. Vi har tæmmet en masse gode direwolves. Blandt andet en level 120 sort female. Kulsort female. Som kunne være... som kunne muligvis blive mor til en ny mega sej sorte pære. Det synes jeg, vi skal prøve at lege lidt med. Så målet er lige nu, at vi breeder nogle af vores direwolves. Og hvis den skal blive sort, før vi giver den til værsinger. Hvis ikke den bliver sort, så beholder vi den selv i vores direwolf her, som vi skal ud og level på et eller andet tidspunkt. Men hvis vi får en sort unge, så giver vi den til værsinger. Og i dag så prøver vi det her, det første forsøg, fordi lige snart du breeder dem, så går der noget tid, før du kan breede dem igen. Det er lige en del æg. Så lad os lige se, vi skal breede den her, fordi det er den sorte female, og den bedste. Nu. Og jeg tror lige alle sammen var efter mig. Lad os lige flytte der her, like so. Lad os prøve at se, den har en rigtig, rigtig god base melee damage. Så håbet er, vi skal finde den bedste male og mate med. Jeg kan ikke huske, hvad har du af health? En lille smule mere health. Jeg tænker, at det skal bare være den, der højst level, som vi giver flest. Skal det ikke bare være den her? Den er alligevel 11 level højere. 11 levels højere end den anden. Men problemet er bare, at de er... At den ene er helt hvid. Så jeg tror, vi risikerer at få en helt sort eller en helt hvid. En af delene, men hvis den er helt hvid, så beholder vi den selv. Men jeg er lidt spændt på at se, hvad vi kan få stats til dem. Vi skal bare lige have fundet ud af, hvor vi gør det her med dem. Vi gør det hernede. Jeg bygger lige den mating pen, jeg brugte en gang for lang tid siden. Kan jeg huske den nede i hjørnet der ved raptorne? Den kan jeg lige hurtigt bygge op igen. Jeg skal bare lige have nogle materialer. Dudes, jeg lige. Be right back. Og vi er tilbage. Og det er midt om natten. Jeg tænker, at det er tid til, vi sætter de her to på wandering og ser, om de bliver inde i min lille pen her. Kan jeg komme ud her nu?
Din hale er i vejen. Jeg har heller ikke navngivet nogen af dem endnu. Der er vi ikke noget til nu. Der er vi slet ikke noget til nu. Wandering. Oh. Wandering. Hvordan? Og de gør det. Nu laver de babyerne. Jeg ved godt, der er nogen, der har skrevet til mig, at jeg bare kan trykke på U helt vildt mange gange. Og det er også rigtigt. Hvis man trykker på U helt vildt mange gange, så står de med at vade rundt. Hvorfor kan jeg ikke... Det er selvfølgelig hende, jeg skal kigge på. Det er bare en hassle. Prøv at høre, så skal jeg... Stå og lyt på det her hele tiden. Det er altså ikke. Så vi laver den her i stedet for. Det fungerer fint. Nu har vi sådan en lille mating pen, vi kan bruge til alle dyr, der er sådan under Karno størrelse. Jeg ved ikke, om Karno kunne være han. Er den for lille? Den er for stor? God damn it. Den er simpelthen for stor. Alright. Alright, slå mig. Nej. Bliv her. Alright, de mater. Og så er jeg tilbage lige om lidt, når hun er gravid. Og så tager vi hende op i basen, op i airconditionen, fordi så skal hun selvfølgelig have det godt og rart og varmt hele tiden. Så er jeg tilbage lige om lidt. Og vi er tilbage, og vores sorte hundulv er gravid og fuld i gang. Så det vi skal gøre nu, det er, at vi skal have farmet en lille smule mad. Jeg tænker, at vi gør det med Emperor Palpatine, fordi når jeg farmer mad med ham, han får simpelthen så meget kød lynhurtigt. Jeg tænker, at det kan være, at han allerede har en masse på sig, fordi han jo står på aggressive og nede. Så det tjekker vi lige ud nu. Jeg tænker også, at vi kan lige så godt udnytte tiden at få en hel masse. Hvorfor står du ikke på follow med? Du stod sgu da på follow, da jeg gik derfra. En lille smule mærkeligt nogle gange. Kan jeg komme på dig? Thank you. Vi skal have en hel masse kød, så vi kan lave noget også. Se, han har noget på sig. Helt perfekt. Så vi kan lave noget til os. Men nu er jeg lige ude og farme lidt kød her. Der burde være noget i nærheden. Hvis ikke, han har sikkert dræbt alt jo. Nej, nogle skildpadder herovre. Han elsker skildpadder. Skildpadder, det er de bedste, han kender. Skildpaddesuppe. Og så er planen lige nu, at jeg breeder en direwolf til værsinger. Og hvis den bliver sort, så får værsinger. Hvis ikke den bliver sort, så beholder jeg den selv. Og så breeder vi en ny, når de er klar igen. Men det er planen lige nu. Prøv at se, hvor meget kød fik vi der. Okay, jeg bruger lige 5 minutter sådan noget på at farme en... Bare skid i havet, det er der ikke nogen op der. Farmer en milliard kød her, og så tænker jeg så tilbage, når vi tæt vil have vores baby. Kan vi se det? Vi ses lige om lidt, dudes. Og vi er tilbage igen, og vores hundul er super tæt på. Jeg tror lige, det var den. Okay, lad os lige fjerne den her, fordi babyen kommer altså lige om lidt. Så tager jeg den for dig. Men den er super tæt på nu, og jeg er super spændt på, om vi får en sort uld til hver sengere. Den skal selvfølgelig være sort. Ellers så giver det ikke mening. Kom nu. Do it. Jeg er klar. Mega klar. Kom nu. The crap. Den er der. Så fast over sin mor. Okay. Imprint. Vi kalder den ikke lige noget nu. Okay. Er den sort? Vi giver lige. Vi skynder os at få en lille smule mad på den her. Jeg har selvfølgelig farmet milliard million mad til den. Hvor går den? The same wandering. Like this. Let's check den stats. Alright. Hvad level blev det? 178. Ikke perfekt. Ikke særlig godt faktisk. What the crap. Jeg håber på, at vi får en mega syvel til værtsing. Den er verden sort. Eller har gode stats. Jeg tror den er eget food stat. Oxygen stat. Alright, så den her direwolf, vores første baby direwolf, den kommer til at være en del af vores direwolf her. Og så prøver vi igen at lave en til værsinger, det må blive næste afsnit, fordi nu skal jeg alligevel babysætte den her noget tid. Og der går alligevel et par dage, før de kan igen. Men prøv at se den, den er sød. Det må I give den, den er mega sød. Kom her. Kom her, bassmand. Mega sød, hvor er de så store? Stå og hug til dig, den her. Jeg tror, så meget mad kan du have så. Okay, men jeg kommer til at babysitte den det næste stykke tid. Skal vi ikke sige, at jeg er tilbage igen, når vi nærmer os, at den er ved at være juvenile og kan spise troet? Jeg synes, vi skal gøre det ud. Jeg er lige tilbage lige om lidt. Hvor er den sød. Ja, vi er nødt til at give den navn, så vi kan kende den, når den bliver voksen. Vi kalder den for Sødeulv. Fordi den er så sød. Sødeulv. Baby Sødeulv. Jeg er tilbage lige om lidt, dudes. Og vi er... tilbage igen, og det her, det er øjeblikket, hvor vores babyulv bliver til en juvenile ulv. There we go! Så er den juvenile, og det betyder, at nu kan den spise af troet, så derfor så fjerner vi lige maden her, og så sørger vi for, at der er masser af mad i troet til den. Og der er der.
Plus, vi har en masse mad i køleskabet, så nu skal den sådan set bare vokse stor og stærk, så den kan blive en del af vores ulvekoppel. Let's check. Den rent faktisk spiser. Den spiser. It's going well. Ja, den har ikoner og alt muligt. Og så er tanken, at den her er klar til at mate igen. Og den her også. Jeg tror, vi mater de samme to igen. Så laver vi igen en ny ulvebaby, og så håber vi på, at den bliver sort, så værtsen kan få den. Prøv at se den til hale. Prøv at se den lille bit hale. Hvor er den mega fed. Hvorfor har den så lille hale? Nå, men anyways. Rygtet vil vide, at der er en alfa T-Rex ikke så langt derfra. Og den synes jeg, vi skal gøre et eller andet ved. Fordi jeg kunne rigtig godt tænke mig at få et trike bone skin tilbage. Jeg ved ikke helt, om vi skal beholde den her hat på endnu. Lige nu, så vil jeg bare gerne se, om jeg kan dræbe en alfa T-Rex. Det kunne være så fedt. Få noget godt gear. Vi mangler helt meget godt gear. Vi har plain rifles. Totalt dårlige rifler. Jeg vil gerne have et trike bone skin igen. Så dyr til tilbage. Lige om lidt. Og vi er tilbage. Alfa T-Rex. Hvad laver den? 20. Jeg har aldrig soloet en alfa T-Rex før. Jeg har kun taget ind i en gruppe. Jeg tænker, at det går. Det er derfor, jeg er på 1000-årsfalken nu. For det er den absolut bedste til at tage sådan en her ud med, tror jeg. Jeg er spændt på, hvor meget damage den kommer til at gøre på mig. Hvordan? Vi er allerede i gang. Det her har jeg på, hvem den kommer til at tage noget tid, dudes. Men det er ret godt der, fordi så kan jeg flyve op på bjergsiderne. Når det er. Jeg skal have stamina. Jeg må bare ikke falde af eller sidde fast eller andet. Det vil være det værste, der vil ske. Det kommer heller ikke til at ske. Den er ikke engang ramt mig endnu. Det bliver nemt det her. Easy. Alpha T-Rex level 2. On the way down. Dudes, jeg er tilbage. Lige om lidt. Og vi er tilbage. Og Alpha T-Rexen er nede. Og det var en fuldstændig vanvittig kamp. Jeg er nødt til at sige, dudes, hvis ikke I kan få sådan en her til at blive stuck, så kan I næsten glemme at få den ned i solo. Håber du har gearet. Jeg håber du har gearet. Har du gearet? Alright, hvad har vi? Mastercraft Metal Pick, Ramshackle Hatchet og German Metal Pick. Alright, Alpha Rex Trophy, that's fine. An Apprentice Stone Bow. Okay, jeg havde håbet lidt, hvor vi fik en Long Neck Rifle, men vi fik en Mastercraft Metal Pick. Så prøv lige at se engang, hvor god den egentlig er. Jeg tror, vi gemmer buen også der. Og selvfølgelig også den der. Vi har en Apprentice lige nu. Den giver max weapon damage 135. Den her giver altså 183%. Det betyder, at vi har fået en pickass, der er super meget bedre til at farme end alt, hvad vi ellers har haft. Og vi fik nogle levels også. Og vi fik vores Bone Rex skin helmet thing. Jeg tror måske, vi skifter vores minihjelm ud med den. Jeg ved det ikke endnu. Vi fik en level på 1000-årsfald. Og jeg fik også en level. Hvor det vildt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal tage. Mere. Jeg tror ikke, det gør så meget lige nu. Fordi jeg tror alligevel snart, vi laver sådan en Mind Wipe Tonic. Og starter forfra med stats og Ingram Points. Så vi kan lære nogle helt nye ting. For der er nogle ting, jeg gerne vil lære, som jeg ikke har Ingram Points nok til. Men dude, det her, det var afsnittet for en dag. Det var fedt lige at slutte af med at dræbe en Alpha T-Rex. Og få vores Rex Bone Skin Helmet tilbage. Fordi den skal vi altså bruge igen. Jeg tror, vi bruger den i stedet for vores Miners Helmet. Men husk, hvis I godt kan lide den her arc-serie, og godt kan lide det afsnit, så smid et like. Smid en kommentar og fortæl mig, hvad I synes. Så håber jeg bare helt vildt meget, at vi ses i næste afsnit.